Det er ved at være noget tid siden I sidst har hørt fra mig. Men ja, som sagt inde på bloggen eller min Facebook-side og sådan noget, vil jeg lave en lille video i dag med min make-up samling. Det kan godt være, at jeg ikke har så meget, og det kan godt være, at det ikke er det dyreste, og hvad ved jeg. Og det kan godt være, at jeg kommer med en hel masse hate, som der altid er nogen, der gør, og jeg ved simpelthen ikke, hvorfor at det altid er sådan, at der er en eller anden idiot, eller et eller andet, der skal kommentere noget ondt, hvor man bare tænker, kan du bare holde det for dig selv. Men fuldstændig lige meget, og det glæder vi lige for nu af, fordi at jeg vil begynde at lave den her video lige om lidt. Som sagt, det ved jeg ikke, om jeg har nået at fik sagt til jer, men det er ikke helt perfekt endnu. Jeg mangler lidt til at gøre det helt perfekt, men jeg kan bare ikke finde det nogen steder. Og ja, når jeg ikke kan finde det, og jeg leder desperat efter det, sådan en, hvad hedder det, hvis I kender det, sådan en lille plastik makeup organizer, et eller andet. Og jeg kan kun finde nogen til 300 eller 500 kroner, og jeg magter bare ikke at betale så mange penge for så lidt plastik, som det egentlig er, for det er ikke mere end sådan her. Og ja, så har jeg ikke fundet en endnu, som er sådan til en rimelig pris, sådan 100 kroner eller under, fordi jeg gider ikke give mere for sådan en. Men ja, det er egentlig også lidt mest det, jeg mangler. Så jeg håber, I vil tage godt imod det her, og blive lidt inspireret af, hvordan I kan opbevare jeres makeup. Nogle af de ting, der er her i min makeup samling, har jeg også lavet selv. Altså ikke min makeup, men altså ting til sådan at have dem i, eller et eller andet. Så der har jeg tænkt lidt kreativt. Så jeg håber, I vil blive inspireret bare en lille smule af min makeup samling. Jeg viser ikke kun min makeup, jeg viser også mine hårprodukter og mine parfumer og mine børster. Bare lige, så er det kun makeup samling. Men ja, håber jeg vil nyde den. Og så håber jeg, at jeg kan lave nogle flere videoer her. Det kunne være lidt dejligt, og jeg ved også godt, at mange af jer mere ser de her videoer, end I ser de der indlæg og sådan noget. Så det vil jeg se, om jeg ikke kan få lavet noget mere. Også fordi jeg har fået en masse spændende idéer til en masse ting, jeg kan vise jer på videoer og sådan noget. Så. Og hvor jeg ikke snakker så meget, for jeg kommer altid til at snakke alt for meget. Så ja, det er bare det her, og så håber jeg, at vi kan lide den her video. Det er så her på min reol, at jeg sidder og lægger makeup. Og jeg ved godt, at mine smykker og sådan noget, det ligner et helvede dernede. Fordi at jeg er virkelig en skovl til at få ryddet op i den. Og der er ikke plads i min smykkeskrin, så det skal jeg også lige have ordnet. Men ja, jeg sidder og bruger det spejl der til at lægge makeup. Vi kan starte i første skuffe, hvor jeg faktisk har alt min makeup. Det ser ikke lige ud af så meget lige nu, men jeg siger der før jeg fik det i den her skuffe her. Der så det ud af rimelig meget. Jeg har delt det ind i 3 afdele med sådan nogle stofkurve, som jeg købte i IKEA for ikke så mange penge. Og der var 2 af sådan nogle her, 2 af de aflange, og så 2 helt store. Så dem har jeg brugt lidt forskellige steder. Men hvis vi starter med den her, så har jeg min... det er her, jeg har alle min ansigtsmakeup, sådan som puder, foundation, og bronzer, og primer, og concealer og alt det der. Vi kan starte med min MAC foundation, det er mineral foundation. Og den bruger jeg sådan for det meste hver dag. Og så har jeg min MAC, hedder det concealer, som jeg bruger rigtig meget, fordi jeg har det i mit ansigt, som jeg nu har. Og så har jeg, min MAC, også en mineral foundation, som jeg også bruger hver dag. Så har jeg min Nilens jordpuder, som jeg også bruger hver dag. Og så har jeg sådan et, som jeg ikke rigtig bruger så tit mere. Eller, det har jeg faktisk aldrig rigtig lært at få brugt. Fordi jeg fandt MAC rimelig hurtigt efter, så... Men det er sådan en startpakke for bare minerals. Så... Og så har jeg også en primer til. Og så har jeg en gammel foundation fra Body Shop, som jeg har ikke brugt mere. Den brugte jeg meget sidste år.
Så har jeg min solskinspuder, også fra Body Shop. Hvis vi tager den her, så har jeg mine forskellige foundations. Mine forskellige mascara. Det var det var. Jeg blander alle ordene sammen lige nu. Og vi har vandfast mascara, og vi har lidt mere normale mascara og sådan noget. Men ja, det er de her to her. Det er sådan set også de eneste normale mascara, jeg lige sådan har, for jeg har smidt alle de andre ud. Men den bruger jeg også mest. Så jeg kan ikke se nogen grund til at have alle 10 forskellige, når jeg kun bruger 2. Og så har jeg dem her, som er vandfaste også, og dem skifter jeg sådan lidt imellem. Kommer an på, hvad jeg lige har mest lyst til. Og den bruger jeg oftest mest, når jeg er på ferie og sådan noget. Så har jeg sådan en eye roll-on for Garnier, som er mod rande under øjnene, og den bruger jeg også hver dag. Så har jeg sådan noget virkelig gammel øjenskygge hernede, så det bruger jeg ikke så meget. Det er mere værd, hvis man skal lave noget sjov med øjnene og sådan noget. Så har jeg min, Smoky Eye øjenskygger her. Og så har jeg, den har jeg brugt også hver dag fra din jord. Så har jeg faktisk også en gush hernede, som sådan en palette med 4 i. Så har jeg min læbeting hernede også. Og det er ikke lige alle mine læbeting, der er hernede, men jeg har den her fra Body Shop, som er en meget neutral læbestift. Og så har jeg en lipgloss, også fra MAC. Og så har jeg faktisk også, min Gush eyeliner. Og der er vist lidt glimmer i den her, men jeg bruger den ikke så tit, så det er ikke noget, man sådan lægger mærke til. Herinde, der har jeg sådan lidt forskelligt fra svampe og sådan noget, jeg ikke rigtig bruger så meget. Jeg bruger mest pensler og sådan noget nu. Og så har jeg også min makeup punge. Den her fra Gillian Jones. Og så har jeg den her fra Victoria's Secret. Og så sidst men ikke mindst har jeg mit dejlige pandebånd her, som alle mine veninder altid skal kommentere, så ja, jeg skal altid kommentere den. Men det er altså en, jeg bruger, så jeg ikke får mascara og sådan noget i hårene, mit hår og sådan noget, hvis det kommer ind over øjnene. Så den er lige god til dem. Så kan vi tage skuffen nedenunder. Der har jeg bare mest hårde ting, og jeg har børste af kam, og jeg har forskellige neglelaks. Jeg har rimelig mange. Jeg skal ikke sige det, min søster har. Og så har jeg også hårde ting her i den her. Hvis I ved, hvor min krølle er lige fra, så er det altså fra OBH Nordica, den der. Og den her, den er faktisk også, den er fra Babyliss. Så går vi heroppe ovenpå, hvor jeg har mine parfumer. Og en æreslæbepomade og hårlak og børster. Mine parfumer, der har jeg en parfume fra Juicy Couture, som hedder Viva La Juicy. Og så har jeg en body mist, som jeg fik i fødselsdagsgave fra Burberry. Den dufter ikke specielt godt, eller jeg kan i hvert fald ikke lide den så. Så har jeg min lidt ældre Lacoste parfume, som hedder Touch of Pink. Så har jeg min Abercrombie & Fitch Fierce parfume, som egentlig er en mandeparfume, men det er en unisex, så ja, det er den, altså hvis man har været inde i deres butikker og sådan noget, så det er den, de har i deres butik. Altså den hele deres butik dufter af. Så har jeg min Lady Million parfume, som faktisk er brugt en del. Ja, jeg har brugt den hele sidste år til det. Og så har jeg min Lover Dose Diesel. Og den købte jeg sådan for et år siden på skiferien, og den dufter altså sygt godt. Og så her har jeg et lille smykkeskrin med nogle af mine gamle, eller med nogle af de smykker, jeg fik til mit dåb og sådan noget. Så jeg ved ikke, hvad jeg lige skal kalde det, men den har alle mine pensler står i. Det er sådan set en, jeg selv har lavet. Tog sådan en dåse, et eller andet ting, og så bare kom noget papir udenom og sådan noget. Og så ellers så har jeg alle mine børster her i. Og nogle af dem er sådan lidt gået stykker. Jeg trænger lidt til nogle nye. Altså dem jeg bruger mest af de her børster her, det er nok de her, der sidder sådan lidt bedst ud. Og så den der, og den her lille puderkvast fra min shore også.
Så kan vi gå ind og kigge på, hvad jeg har inde i det her skab her. Og det er ikke makeup overhovedet, og det er mest bare sådan noget pleje, eller hårpleje, eller et eller andet. Og ja, det er rimelig mørkt, så jeg er nødt til lige at have en lampe, der sådan lyser ind på den. Men vi kan starte herinde bagfra. Jeg har en hårfarve stående her, som det egentlig var et fejlkøb. Men nu har jeg lige gemt den. Men ja, jeg har tørshampoo, og jeg har varmebeskyttende, og jeg har sådan et andet pleje, altså håndcreme og make-up-fjerner, og ja. Og så har jeg saltvandsspray, og jeg har noget, andet hårlagt derinde også, og jeg har anden varmebeskyttende, som jeg ikke bruger så meget, og jeg har voks, sådan en almindelig voks fra Matas, og jeg har håndcreme, og herovre har jeg en masse deoer, som jeg virkelig aldrig bruger mere, men som bare lige har fået smidt ud nu. Hernede, der har jeg en Kleenex-pakke, og den har jeg faktisk også selv lavet, eller dekoreret, eller hvad man skal sige. Jeg har jo ikke selv lavet pakken, men altså, den var rigtig sådan blålig, hvid og blå-agtig. Og så har jeg bare dekoreret den, fordi jeg synes, den passer lidt bedre ind på mit værelse, som mere sådan sort-hvidt. Og her har jeg sådan en Afterbite, som faktisk er købt i Canada, så den virker sygt godt, men jeg kan altså ikke sige, hvor den købte den. Så har jeg en lip butter fra Body Shop, som jeg lige fik her i fødselsdagsgave også, men den er sygt god, og den med chokolade og sådan noget. Så ja, den bruger jeg altså også. Og så har jeg den, jeg bruger allermest af alle mine læbepomade og sådan noget. Det er Blistex. Og så har jeg håndcreme. Det er også den håndcreme, jeg bruger allermest. Altså jeg har også den herinde, men den her, den bruger jeg faktisk mest. Fordi ja, jeg har vendt mig til duften, og jeg tror bare generelt, jeg har vendt mig til den. Så. Og så har jeg min deodorant også. Og en almindelig for Garnier, som heller ikke lugter sådan specielt meget.